Hej, velkommen til den her præsentation. Vi skal snakke om Kilimanjaro-vulkanen, som ligger i Afrika. Vi vil komme ind på lidt fordele og ulemper, og varselssystemer og de forskellige begreber, der er ved en vulkan. Kilimanjaro ligger i det nordøstlige Tanzania, altså her, lige op til grænsen af Kenya. Vulkanen er en del af Kilimanjaro National Park, som er omgivet af mindre byer som Moshi, Maragu og Rombo. Man kan se på satellitbilledet her, at Kilimanjaro rejser sig markant op fra det ellers relativt flade landskabsområde. Det gør bjerget meget synligt på lang afstand. Kilimanjaro ligger også tæt på ækvator, hvilket giver det et tropisk klima omkring foden, selvom toppen altid er dækket af sne og is, og det kan man se her, og man kan se det grønne landskab hernede. Kilimanjaro er Afrikas højeste bjerg og består af 3 vulkanske kegler, Kibo, Mawenzi og Saria, hvoraf Kibo er den højeste og stadig betragtes som en sovende vulkan. På det detaljerede kort nede i bunden her, ser vi nationalparken markeret med lyserød farve. Vi får et klart overblik over de mange ruter, som ligger på bjerget, og som bjergbestigerne bruger. Vulkanudbrud kan producere mange typer udbrudsprodukter, som har stor indflydelse på både mennesker og på miljø. Pimpsten dannes, når gasrige magma eksploderer og størkner i luften, mens lava kan ødelægge huse, veje og marker. Aske fra udbrud kan sprede sig over hundredvis af kilometer og lægge sig som et lag over landbrugsarealer og skade luftvejene hos både dyr og mennesker. Aske kan også gøre skade på flytrafik, men det er ikke tilfældet med Kilimanjaro, da der 2 af dens bjergtoppe er døde, og den sidste er sovende. På billedet her vises et magmakammer her, som ligger dybt under jorden. Fordi magmaen er varm og under tryk, så er det opad gennem sprækkerne i jorden, som kan ses her. Når der er samlet meget magma og trykket bliver for stort, sker der et vulkanudbrud, så slynges den smeltede sten, nu kaldet lava, sammen med gasser og aske ud af vulkanens top, præcis som vi ser det illustreret op heroppe. På trods af, at der er så mange farer ved at faktisk at bo tæt på en vulkan, er der alligevel også rigtig mange fordele ved at bosætte sig tæt på vulkaner. Fordi jorden omkring dem er stadig frugtbar, nemlig. Når vulkanske materialer nedbrydes, bliver jorden rig på mineraler, og så deles velegnet til landbrug, som f.eks. omkring Kilimanjaro, hvor der dyrkes kaffe, bananer og andre afgrøder. Så det er faktisk ikke kun alt dårligt ved at bo tæt på en vulkan. Det kan stadig være farligt, men ikke ved den her vulkan, da den ikke har været aktiv i rigtig, rigtig mange år. Så der kan ikke være noget farligt med den, og den gør rigtig mange gode ting for landbruget. Her er vores højdeprofil, der viser Kilimanjaro i Tanzania. I midten har vi et højdekort, der tydeligt markerer højdeforskellen med farver. Altså vi har fra de lavt liggende områder, som er hernede i det grønne og blå, til de højeste områder, som er heroppe i rød og hvid. Det højeste område ligger altså her på vulkanen, og de laveste ligger her. Vi kan se, at vulkanen er 5.870 meter over havets overflade. Ved siden af har vi lavet et tværsnit. Her kan vi se, at hele vulkanen er 44,3 km langt. Vi har også markeret det højeste punkt her, så man kunne lave en højdeprofil hernede. Her kan vi se, at den også er 5.870 meter over havets overflade, og at det er en typisk stratosvulkan, den har formen som en kegle. For at imødegå faren fra vulkaner har man udviklet forskellige varslingssystemer ved hjælp af seismografer. Kan man måle jordskælv, der ofte opstår før et udbrud. Man måler også udslip af gasser, temperaturændringer og bruger satellitter til at overvåge jordoverfladens bevægelser. Når der er mere end tegn på et udbrud nært forestående, er det vigtigt at have evakueringsplaner klar. De kræver både information til lokalbefolkningen, samarbejde mellem myndighederne og en effektiv infrastruktur, som kan redde flest mulige liv. Sammenfattende har vulkaner altså haft en stor indflydelse på menneskets livsbetingelser. De skaber både muligheder i form af frugtbare jord- og naturressourcer, og i udfordringer i form af eksplosive og uforudsigelige naturkatastrofer. Med moderne teknologi og viden forsøger vi i dag at forudsige udbrud og forbedre et samfund for at kunne håndtere dem, så vi kan leve tæt på disse naturfænomener med større sikkerhed. Kigger vi over til venstre, kan vi se jordskælvets magnitude, eller en lille model i jordskælvets magnitude.
Jordskælvets magnitude er et estimat af den samlede mængde energi, der blev frigivet under udbruddet på forecastningen Richter-magnituden for et jordskælv af et tal. Omkring 3 for jordskælvet, der er kraftige nok til, at mennesker kan mærke dem, og omkring 8 for de stærkeste jordskælv på jorden. Selvom Richterskalaen ikke har nogen øvre eller nedre grænser, er jordskælv med en magnitude på 9 meget usandsynlige. De mest følsomme seismografer kan registrere nærliggende jordskælv med en magnitude på omkring 2, hvilket svarer til at stampe i gulvet. Bestemmelsen af Richterskalaens magnitude er baseret på målinger foretaget på seismogrammer. Der kræves 2 målinger: SP tidsintervallet og den maksimale amplitude af de seismiske bølger. Grunden til, at de tektoniske plader har noget at gøre med Kilimanjaro, det er, at den er dannet på grund af bevægelser i jordens tektoniske plader. Det ligger i det østafrikanske riftsystem, hvor den afrikanske plade ved at blive 2. Når disse plader bevæger sig væk fra hinanden, bliver jordskorpen tyndere, og magma kan trænge op gennem sprækkerne i undergrunden. Det er sådan, at Kilimanjaro er blevet dannet. Vi kunne se, at på de tektoniske plader, før at de bevægede sig væk fra hinanden, det her trækker altså noget af kontinentet med, og som vi kan se her, er der en streg op igennem Afrika, der indikerer, at det altså er ved at sprække sig i 2 dele. Så har vi en figur, som er 1132, og man kan se de forskellige fænomener, når der er et vulkanudbrud. Til højre for vulkanen ses de forskellige fænomener bare i en mindre tilstand. Og den første, vi har, det er lavastrøm, og det er den her grønne cirkel, man kan se rundt om her. Det er altså smeltet sten, der flyder ned ad vulkanens side. Så har vi pyroklasisk strøm. Det er en hurtig bevægende strøm af varme gas og vulkansk materiale, som er det her, der er her. Så har vi en jordskred, som er en gul runde cirkel herover, som er en pludselig nedgående bevægelse af jord og sten. Så har vi syreregn, som er den her røde en cirkel herover. Og det er regn, der er blevet sur på grund af vulkanske gasser. Så har vi gassen heroppe i venstre side, som er forskellige gasser, der bare frigives under udbruddet. Så har vi selvfølgelig askeskyen her. Og det er jo en sky af vulkansk aske, der stiger op i atmosfæren. Så har vi den fremherskende vind, og det er jo altså vinden, der påvirker retningen af askeskyen. Og så altså det her, det er stort set, hvad der sker, når at en vulkan går i udbrud.